Velkommen til GameTest. I dag skal vi se på Zelda til Nintendo Wii, SmackDown til Xbox 360, Wii Sport til Nintendo Wii, og så giver vi også en oversigt over de fedeste spil i 2006. The Legend of Zelda Twilight Princess er det sidste nye spil i den populære Zelda-serie. Grønskoldningen Link skal som altid redde prinsessen, og denne gang har han bitte hjælperen Midna med. Spillet er fyldt med finurlige figurer, god stemning og ulvehyl. Først så kom det til GameCube, så blev der lagt et røgslør ud, og pludselig kom det også til Nintendos femte og seneste generation af spillekonsoller til TV, og nu, ja nu er det her. Hvis man er bare en smule interesseret i konsolspil, så skal man nærmest have boet under en sten på bunden af Marianagraven for ikke at vide, at jeg snakker om det seneste kapitel i sagaen om Zelda og kongeriget Hyrule. The Legend of Zelda Twilight Princess har været omkring 4 år undervejs og blev som nævnt oprindeligt udviklet til GameCube. Sidenhen er der sket det, at Nintendo er nedkommet med en ny lille maskine, og for at tilfredsstille dem, der har investeret i den nye Wii, udgiver Nintendo nu spillet til begge maskiner. At de to versioner er ens, har skabt unødvendig forvirring blandt fans og skeptikere, og mange har fået den forkerte opfattelse, at Wii'en faktisk bare er en GameCube i ny forklædning. God aften hjemme i stuerne. Mit navn er Peter Christian Råby Grønfeldt, og jeg er her for at give jer øget indsigt i japanske Nintendos seneste spillekonsol. Det afløser den eksisterende GameCube med sin 480 MHz processor og sin 162 MHz systembus. Den nye konsol er med sin 729 MHz processor og sin 240 MHz systembus, således GameCube'en halvanden til to gange årligen. Det bliver hey, det er hylde. Historien vil jeg ikke gå i detaljer med, både fordi spillet er enormt, og jeg dermed ikke selv har formået at spille det igennem endnu, men også fordi alle Zelda-spil igennem tiden i grove træk har fulgt den samme formel. Hovedpersonen Link vokser op og tilegner sig en masse egenskaber undervejs. Til sidst skal han redde kongeriget Hyrule og prinsessen Zelda. Og sidenhen bliver han skrevet ind i historien som den største helt nogensinde. Desuden møder man også mange velkendte racer og fjender undervejs. Alle de hardcore fans derude nikker garanteret genkendende til navne som Sora, Goron og Choo Choo Jelly. Det smukke ved Zelda-spillene er den måde, hvorpå de alligevel formår at være større, flottere og mere nytænkende end forgængeren. En bedrift i sig selv, når man tænker på, at de følger den velkendte formular. Det er svært at sætte en finger på helt nøjagtigt, hvad der gør det, men der er nogle gange bare noget, der gør, at oplevelsen er ny for hver eneste Zelda-spil. Og at det kan kobles med momenter af genkendelsens glæde, må siges at være ret imponerende. Også denne gang er oplevelsen frisk, og man må sige, at den også er omfattende. Hvis man skal ud i alle kroge, er der op til 100 timers spil her. Hvis jeg skal gribe fat i den specifikke forskel på de to versioner af spillet, så er det den her, det drejer sig om. Man affyrer slangebøsser, pile, boomeranger og grappling hooks ved at pege på skærmen. Men som det blev introduceret allerede tilbage i Ocarina of Time, så kan man benytte sig af set targeting, når fjenderne når inden for en vis afstand. Den nye form for styring fungerer imidlertid utrolig godt, og den gør det f.eks. muligt både at ride på hest og skyde pile af samtidig, og det endda med en uhyggelig præcision uden brug af set targeting.
Det er meget intuitivt, og de fleste våben benytter ret elegant controllerens indbyggede højttaler til våbenlyde, f.eks. boostringens smæld. Som Wii-spil er grafikken i Twilight Princess til en lille 8'er, men som GameCube-spil havde jeg ikke tøvet med at lange et tital efter det. Jeg ved bare, at Wii'en kan mere. At det alligevel også bliver 8 skyldes først og fremmest det fantastiske konceptdesignarbejde, der er gjort. Spillets visuelle stil og stemning er utrolig flot, og karakterer, våben, banelayout osv. er noget af det smukkeste, jeg har set i nyere spilhistorie. For eksempel er den nye Sora-rustning godt gammeldags sej, men også din lille hjælper Midna med sin besynderlige hjelm og sit mærkelige gule og røde øje, er om noget den figur, der bedst indfanger den både lidt creepy, men også ret charmerende stil, spillet lægger for dagen. Zelda-bosserne er mindst lige så flotte, som de plejer at være, men hvis jeg skal sige noget grimt om spillet, så må det være, at bosserne generelt er for nemme. Til gengæld støder man på mange af seriens velkendte hovedbrud, og den tilfredsstillende følelse, man får, når man løser dem, er ikke blevet mindre. Lyden i spillet er stort set udmærket, og det er en sjov detalje med de mange lyde fra controlleren. Men jeg er delt i min mening om, hvorvidt det stadig er klogt af Nintendo, at spillenes dialog er tekstbaseret. En repræsentant for Nintendo Japan udtalte engang, at man ikke vil risikere at skuffe fans ved at vælge en forkert stemme til spillets hovedperson. Fair nok måske, det er også en knivsæk at begive sig ud på, men jeg synes godt, at alle bikaraktererne måtte have rigtige stemmer. Det vil gøre det lidt nemmere at tykke sig igennem historien, men den er, til trods for teksten, alligevel spændende og medrivende. Twilight Princess er et fantastisk spil, og jeg hader mig selv for det, men jeg bliver nødt til at slutte mig til flokken af lovprisende anmeldere. Det irriterer mig faktisk lidt, for der er ikke noget sjovere end at gøre et spil, som alle har haft så skyhøje forventninger til. Nintendo-spil bliver ikke bedre end det her, i hvert fald ikke indtil det næste af sin slags, og jeg glæder mig rigtig meget til at se et spil, der er udviklet udelukkende til Wii. I spillet SmackDown 2007 kan du klaske de barske wrestler med borde, stole, brandslukker og andet harpengut, eller bare give bedstefar en på hatten i baren. Det lyder måske underligt, men SmackDown er et af de spil, jeg glæder mig allermest til hvert eneste år. Serien er godt nok gået lidt ned ad bakke siden det fantastiske Here Comes the Pain, så nu går vi sådan set bare og venter på det næste højdepunkt. Nu er SmackDown så endelig kommet til en konsol, der ikke bærer navnet Sony. Så lad os se, hvordan det er gået. De store spørgsmål hvert år er, hvilke wrestlere er med i spillet, og hvem mangler. Hvis du er en af de få danskere, der følger med i wrestling, vil det nok skuffe dig at høre, at listen af tilgængelige wrestlere er håbløst forældet. Hverken Jeff Hardy, CM Punk eller Londoner Kendrick er med. Og selvom Kurt Angle er gået over til konkurrenten TNA, så er han stadigvæk med i spillet. Desuden er hverken ECW eller D-Generation X repræsenteret. Problemet kunne sagtens løses med en simpel opdatering fra Xbox Live. Der findes nærmest ingen bedre kandidat til Xbox Live end SmackDown. Tænk sig at kunne downloade nye wrestlere, moves og create a wrestler tilbehør. Men spillet understøtter desværre ingen af de ting, og det lagger under de fleste online-kampe. Så der er cirka 2 sekunders forsinkelse på alt, hvad du laver, hvilket ødelægger alt, hvad der hedder timing. Following
contest is a fatal four-way match scheduled for one fall. On the way to the ring. Til gengæld har spillet efter min mening den bedste lineup af wrestling-legender nogensinde i et SmackDown-spil med navne som Bret Hart og Bam Bam Bigelow og en af mine absolute favoritter, Mr. Perfect. Nu mangler vi bare Owen Hart, så vi bliver rigtig glade. Dog synes jeg, det er lidt unødvendigt at have fire versioner af Mick Foley i spillet. Gameplayet har fået et par nye funktioner, der primært gør brug af den højere styrepind. For det første bruges den højere styrepind nu til at udføre alle grapple moves, hvor en af skulderknapperne fungerer som modifier. Men vigtigst af alt bruges den også til at udføre en række forskellige interaktive manøvrer, f.eks. til at modificere suplexes eller til at knælde modstanderens hoved ned i ståltrappen gentagne gange. Det er en rigtig fed feature, som giver dig endnu mere kontrol over kampene. Create a Wrestler har altid været en af de største grunde til at købe SmackDown, og den populære feature er selvfølgelig tilbage, men der mangler et eller andet. Det er som om, der er færre valgmuligheder med hensyn til beklædningsgenstande, og du får mindre frihed i dine kreative bestræbelser. Og dem, der har været med fra starten, vil hurtigt blive mærke i de nye begrænsninger. Men heldigvis kan du stadigvæk lave din gamle tante Gertrud og banke hendes sønner sammen, fordi hun gav dig en grim sweater i julegave. They sure have, and that's where the superb conditioning of the WWE superstars comes into play. No doubt, Cole. Du kan også lave din egne entréer den her gang, hvor du kan styre alt ned til den mindste detalje. Fra kameravinkler, belysning, fyrværkeri osv. Det er en velkommen feature, som ville være endnu bedre, hvis du kunne indsætte din helt egen musik, men du har desværre ikke mulighed for at bruge custom soundtracks med spillet, hvilket er rigtig skuffende. Now that I have everybody's attention, I would just like to remind you that I weigh in tonight at 246 pounds. Igen har alle wrestlerne indtalt deres egne stemmer til spillet, og ligesom i virkeligheden er nogen bedre end andre. Et sludderchatol som for eksempel Ken Kennedy har væsentligt mere styr på mundtøjet end for eksempel Shelton Benjamin, men det lykkedes ret godt for de fleste. De fire kommentatorer til gengæld er helt forfærdelige. For uden at have genbrugt mange af de samme indspilninger fra sidste års udgave, så lyder det alt for indstuderet, og der er for mange gentagelser. Musikken bliver bare værre og værre for hvert år i SmackDown, og det er nok en af de første ting, du kommer til at slå fra. Problemet med SmackDown er, at gameplayet stort set ikke har ændret sig i de 6 år, serien har eksisteret. Man er bare blevet ved med at bygge ovenpå og lave nye features, i stedet for at løse nogle af de problemer, der har plaget spillet fra starten. De er bare blevet fejet ind under gulvtæppet. Nu er spillet så ude på den næste generation, og efter min mening er det tid til at dykke ned og foretage nogle af fundamentale ændringer. Bobby Lashley's a big guy, no doubt about that. SmackDown er det bedste og eneste wrestling-spil til Xbox 360. Nej, Rumble Roses tæller ikke. Spillet vil sikkert behage de fleste wrestling-fans, men gameplayet føles efterhånden ret forældet. Efter min mening er det tid til en komplet makeover. Nu skal vi se, om Peter kan overtale jer til at købe den nye Nintendo Wii. Han har set på spillet Wii Sport, som følger med maskinen. Har du købt en Wii, så behøver du ikke tage stilling til den her anmeldelse, men går du og overvejer indkøbet, så kan det medfølgende Wii Sport måske være tungen på vægtskålen. Wii Sports blev udviklet for, at Nintendo rent internt kunne afprøve funktionaliteten i deres nye controller i løbet af konsollens udviklingsfase, og det kan man også godt se. Det er absolut ikke noget leaget spil, men med førnævnte bagtanke i mente, så må man så prøve at abstrahere fra grafikken. Spillet indeholder 5 forskellige sportsgrene, boksning, golf, tennis, baseball og bowling. Fælles for alle er, at hvis man kender lidt til sportsgrenens fysiske udøvelse, så kan man meget nemt komme i gang med spillene, og de er vitterligt for alle. Jeg har prøvekørt de forskellige spil med folk i mange forskellige aldre, og både en 6-årig og en 76-årig kan gå til det her spil med meget få instrukser. Spillene er sjovest, hvis man har mere end én controller, men de turbaserede spil, som f.eks. golf og bowling, kan godt spilles af op til 4 spillere, der deler den samme controller. Nice par.
Generelt fungerer spillenes styring godt, og husker man at holde håndledene stive, når man spiller golf, så får man faktisk også sjov ud af det spil. Det sværeste spil for mig personligt var boksning, der styres ved at koble nunchucken til den almindelige controller, og så bokse med dem i hver sin hånd. Jeg synes, det var en smule svagt i forhold til responstid, men jeg er måske også bare lidt knotten, fordi Sebastian på 6 år bankede mig gang på gang. Som sagt behøver du ikke tage stilling til Wii Sports. Køber du maskinen, ja, så ejer du også spillet. Men det giver en god idé om konsollen og ikke mindst controllerens potentiale. Endnu et formidabelt spilår er gået, og vi ser tilbage på 2006, som det år 360'eren satte en skelsættende standard for fremtidens grafik. PlayStation 3 så vi ikke noget til, men Nintendo Wii nåede lige at komme med i kapløbet om verdensherredømmet inden for konsoller. Her er vores top 5 2006. Guitar Hero ryger direkte ind på en femte plads på min top 5 hitliste for 2006. Det er et spil, der er nemt og tilgængeligt at spille for alle, og selvom man står med en legetøjsguitar med farvede knapper, så er det ekstremt nemt at spille. Det er ikke for sent at hoppe med på Guitar Hero bølgen, så rock on! Saints Row var en af de første store titler til Xbox 360, og sjældent har jeg været så positivt overrasket over et spil. Volition Inc. tog kampen op mod GTA, og selvom vi ikke vandt i denne runde, lykkedes det dem ikke desto mindre at skabe en yderst mindeværdig oplevelse. Ikke mindst på grund af den fantastiske udnyttelse af den kære Havoc Engine. Aldrig har det været så sjovt at mishandle virtuelle fodgængere. Der er ingen tvivl om Saints Row ligner GTA, men for dalen jeg er nødt til at spille det spil. Jamen der er kæle for alt, biler, omgivelser, alt er simpelthen lavet fedt i det her spil, og den eneste grund til, at den ikke fik en højere plads på min top 5, er den skuffende online-del. På en femte plads har jeg Star Fox Command til DS, en af vores helt store overraskelser. Det lød oprindeligt som en lidt mystisk sammenblanding af turbaseret strategi og det velkendte Star Fox gameplay, men har du først prøvet det, så er det utrolig god underholdning. Hvis jeg skal pege på en svaghed, så er det, at singleplayer-delen er en smule kort, men til gengæld er det utrolig god spas som multiplayer, og det man er langt imellem på de håndholdte konsoller. Og det hjælper også, at spillet er ret kønt. Adventure-genren bliver alt for tit overset af os PC-nørder. På min femte plads ligger Dreamfall, som på mange måder gik ud over grænserne for, hvad jeg normalt forventer mig computerspil. En god historie, dejlige karakterer og en lækker visuel præsentation gjorde Dreamfall til en rigtig god oplevelse. Shadow of the Colossus lunder direkte ind på en fjerde plads med sine 16 enorme, spektakulære bosskampe og den ensomme, poetiske stemning, der giver spillet en slags isoleret, underlig atmosfære. Shadow of the Colossus er ikke til at komme udenom, så kig på det, hvis du ikke har i forvejen. Det blev ikke til de store overraskelser på PS2-markedet i år, men der var alligevel enkelte spil, der formåede at skille sig ud fra mængden. Et af dem var Canis Canem Edit. Rockstar blev ophavsmand til den første digitale Olfot, og jeg har moret mig fra start til slut over Jimmy Hopkins' vilde skoleophold på Bulworth Academy. Den dejlige solskinsø, de lange veje, de lækre drømmebiler. Hvad kan man egentlig ønske sig mere? Nå ja, motorcykler. Alt sammen var der i Test Drive Unlimited. Det her spil, det holdt, og det har fortjent sin fjerdeplads. Fjerdepladsen er til gengæld ikke nogen overraskelse for mig personligt. Jeg har altid været en sucker for Metroid-serien, og at det ovenikøbet nu findes i en håndholdt udgave, det gør det ganske glimrende, som multiplayer deathmatch-spil gør det svært at farme ned igen. Spil til håndholdte konsoller skal være lige til at gå til, og næsten vigtigere, de skal være nemme at lægge fra sig, mens man f.eks. skifter bus. Det her spil gør alt det, men beholder samtidig alt det fede ved den oprindelige Metroid-serie. Og så ser Samus faktisk også ganske køn ud. Jeg har godt nok ikke en 360, og jeg har ikke rigtig spillet Gears of War. Men jeg føler mig lidt udenfor, og selv hvis 2007 skulle kaste en PC-version af Gears of War af sig, vil de andre snakke om regnbaner og motorsave har gjort Gears of War synonym med 2006.
Ghost Recon Advanced Warfighter, eller GRAW som det også kaldes, var vel egentlig det første topspil til Xbox 360, og det første spil i den nye bølge af taktiske shootere fra Ubisoft, men det er stadigvæk det bedste med sin imponerende grafik, god singleplayer-del og fantastiske multiplayer-oplevelse. Ghost Recon, køb det, hvis du kan i forvejen. Uanset hvordan man vender og drejer Wii's finurlige controllere, så der er én ting Nintendo aldrig vil kunne opnå. Nemlig følelsen af at stå med en rigtig elgitar i hænderne. Raid Octane har i løbet af sidste år gennemrocket os PS2-ejere. Jeg elsker begge Guitar Hero udgivelser, men i den sidste ende faldt mit valg på toeren på grund af de nye multiplayer-funktioner og efter min mening et lidt federe udvalg af sange. Kongen over Beat'em Up, og nu til PSP. Det forklarer min tredje plads. Aldrig har det været så sjovt at dele øvertager ud, særligt når man er to. Det her, det er fedt. Us! Ingen overraskelser her. Det skulle da lige være blandt dem, der mener, at spillet fortjener en første plads. Jeg synes bedst Gears of War beskrives som den perfekte kombination af lækkert og ulækkert, jævnfør de usandsynlige mængder af ulækkert blod, som spillet hælder ud over din skærm, når du bruger din alt for lækre Lancer bayonet. At spillet ikke rører helt til top, skyldes at det indimellem er lidt en no-brainer, men det er en god en af slagsen. Jeg elsker en god historie. Call of Juarez fortjener en tredjeplads, fordi gunslinger sjov og genialt banedesign åbenbarede western-genrens potentiale for mig. Og hvis atmosfære ikke er nok til at fange dig, er en skydegal præst altid en sikker vinder. På anden pladsen har vi det storslåede, det fantastiske, det episke Oblivion. Der var ikke særlig mange rollespil til Xbox 360 i 2006, men maskinen fik heldigvis det bedste af dem. Oblivion er et fantastisk storslået eventyr, som du ikke må gå glip af. Aldrig nogensinde er jeg blevet draget så dybt ind i et fantasy-univers, som da jeg satte Oblivion på for første gang. Det her er simpelthen adventure-spillenes GTA, og selv efter 40 timers gameplay formår spillet stadig at overraske en med sin enorme dybde, frihed og detaljegrad. Jeg agter fortsat at få patent på mine selvlysende støvler. Et must, når man dagligt skal udforske mørke grotter. Det her spil er ikke særlig revolutionerende rent grafisk, men det er nyt, og det tog meget med storm med sit nuttede gameplay og sin søde sange. Det her er for åndssvagt, det er for skørt, det er lige præcis sådan et PSP-spil skal være. På grund af spillets enorme omfang og den lidt korte tid, jeg har haft det, så er jeg en smule forsigtig og nøjes med at tildele Twilight Princess en anden plads. Men det her er noget af det mest sublime, jeg længe har prøvet i forhold til gameplay og historie. Alle er skeptikere og må godt rynke på næsen. Og selvom jeg godt kunne finde på det, så er spillet ikke kun med, fordi jeg er inkarneret Nintendo-fan og altid holder med en underdog. Prøv det, så kan vi snakke om det igen. Selvom jeg endnu ikke har oplevet nok af Battlefield 2142's mange facetter til at give det en egentlig anmeldelse, har jeg det alligevel med på min anden plads. Efter nogle opdateringer holder serien altid, hvad den lover, og jeg tør godt sige, at mange af de nye features leverer en endnu mere vanedannende og engagerende oplevelse end tidligere. Førstepladsen kan vel ikke komme som nogen stor overraskelse. Det er selvfølgelig Gears of War. Spillet introducerede en fantastisk ny helt i Marcus Fenix og revolutionerede shooter-genren på sin helt egen måde med en masse små innovative features. Og selvfølgelig, hvem kan glemme motorsaven? Singleplayer-oplevelsen er fantastisk og varieret, og multiplayer-oplevelsen er om andet endnu bedre med fantastiske våben og et rigtig godt co-op gameplay, for ikke at glemme det. Så Gears of War er mit spil fra 2006. Det bedste spil i 2006. Så jeg har kun én ting at sige. Nice! Det er svært at forestille sig en bedre start for Microsofts nye vidunder af en konsol. Det har simpelthen boomet med fede titler til Xbox 360 i det seneste år. Men der er især ét spil, der slår maskinens kongestatus fast. Nemlig Gears of War. Det her spil spyttede mig i ansigtet med overdådig grafik, smadrede mit fjæs med genial co-op gameplay, hvorefter det skar mig over på tværs med en motorsavsbajonet og stjal mit gamerhjerte. Vi kan ikke komme udenom det, jeg skal jo til det. Vi skal have fundet min nummer 1 på top 5-listen. Og ikke overraskende er det selvfølgelig Gears of War. For aldrig har jeg prøvet at få chok af så små lirrede effekter, som der er i det her spil. Det er simpelthen fantastisk, og jeg har kun to ting at tilføje mere. Motorsavsbajonet
og regnværsbanen. Der findes ikke noget spil, der har berøvet mig mere fritid i år end Ghost Recon Advanced Warfighter, kaldet Grow Blandt Venner. Det er ikke alene et pænt spil, men jeg kan også godt lide den komplekse og præcise styring. Desuden er jeg en smule langsom, så det gør mig ikke noget, at man skal tænke sig om, inden man rykker frem. Spillet har ikke helt de samme avancerede online features som Rainbow Six Vegas, men Grow og den tilhørende Xbox Live opdateringspakke er noget af det sjoveste, mest krævende og givende, jeg har prøvet længe. Jeg vil også have en crosscom. Jeg havde ikke ventet mig en så langtidsholdbar spiloplevelse af THQ's Granatchok and Tittle. Company of Heroes er min absolutte favorit i løbet af 2006, og både det dynamiske gameplay og de sprudlende scenarier vil bringe et smil frem på mine læber, når jeg i fremtiden mindes 2006. Det var alt for i dag. Vi ses.